Så har vi eftermonteret et kinesisk anlæg i min Cruise. Lad os se, om det virker. Chevy Rondolis. Det gjorde det. Der har I det. Aircondition, temperatur, hele Mulechausen. Og så har vi jo selvfølgelig også lige det superkort, som vi selv har designet. Man kan jo diverse ting fra internettet, så man kan få det nyeste. iGo, Primo. Det er selvfølgelig kun GPS-delen. Der er selvfølgelig både DVD og Bluetooth og iPod-styring og ja, you name it. Prisen var 2.400 kroner fra Hongkong, da DHL var så venlig at sende den igennem uden told og moms. Men det er så fordi, når kineserne de sender ting, jamen, så sender de det med en regning på $30 og siger, at det går igennem der. Det originale, der fulgte med, det var iGo 8, som kineserne har lagt på, men så derfor, det tager lige en smule længere tid at loade ind. Men der har vi det. Tag næste venstre sving, derefter næste gang til højre. Ja, super. Det er godt, og det fungerer bare. Zup. Og find på kort, hvad det er for noget knald. Det kan nogle forskellige ting, jeg siger. Det er så med det, vi er. Og information, hvad kan vi få at vide der? Det er hvor vi er. Jamen, det kan jo simpelthen så meget det her. Så, og det ser også federe ud end det der original følger med den originale Chevrolet Cruise. Det er der ingen tvivl om. Find steder. Det var så normalt Google, der var her før. Men nu kan man selvfølgelig se tankstationer og hvad man nu ellers kan. Men det er jo standard. Så ja, super duper. Det var lidt om, hvad man kan sige, der var en del af den originale her. Skulle man også lige prøve at se en DVD. Nu er vi i gang. Og det skal lige siges, det der kommer, det er jo fordi man har en lille søn, som sidder og ser det her, når man kører. Det kan jo laves til nakkestøtterne. Måske vi lige kunne pause det. Kom så videre her. Ja, selvfølgelig, man kan lige springe alle de der copyrights og zoome i over, og hvad der jeg skal sidde og se. Men lad os da se. Kom så. No. Spændende. Skal vi selvfølgelig også have Sverige med. Det skulle nok ikke være så højt, så vi er ved at springe os selv i luften. Ja, så menuen på filmen, så kan vi vælge chapter, og lad os så tage et eller andet her. Ja, tager det ved. You want to hunt humans? You should remember we travel in packs. What are you doing? It's commonly known as open. Og det virker selvfølgelig altså. Alle knapper virker. Der er ikke noget, der er blevet mistet. Det var DVD'en. Man kan selvfølgelig også gå i menuen og hvad man ellers kan. Og vælge andet sprog, hvis man skulle det. Vi skulle lidt noget her. Så er der selvfølgelig også Bluetooth, iPod, USB, DVD, GPS. Og så er der ellers også, hvor man kan vælge flere forskellige ting hernede. Skulle man have lyst til det. Den kan selvfølgelig også gå ind og styre bilen. Originale settings. Hvis man går herind, så kan vi vælge det der med dørene og låsning og vakkesensor og jeg skal give dig skær. Så alt i alt, utrolig billig GPS med alle de fancy ting. Så jeg vil sige tak. Og det var lidt om anlægget for Cruisen.